Mit navn er Jonas Sommer. Jeg er Head of Analytics her i iProspect Singapore. Jeg har arbejdet i industrien i 4 år i iProspect. 4 år der har jeg arbejdet 2 årene i iProspect Danmark. Og så flyttede jeg til Singapore og arbejdede for iProspect Singapore yderligere 2 år. Jeg begyndte med at dykke i 2012, og det startede med, at min bror han var ude, og han rejste rundt på en båd, sejlede rundt i verden, og så skulle jeg møde ham på en ø, der hedder Palau. Det eneste, man kan på den her ø, det er sådan set at dykke. Til at starte med, der var det bare en fantastisk kombination af at tage ud og rejse, og så have en aktivitet, du kunne bruge tid på, mens du rejste rundt. Dykning er en sportsgren, men det er en meget speciel sportsgren i den forstand, at du konkurrerer aldrig med nogen. Det er næsten en meditation. Det handler om at kontrollere dit åndedræt og kontrollere dit energiforbrug. Der er noget, jeg kan bruge fra dykning, som jeg kan bruge også i mit arbejdsliv. I høj grad. Du bliver mødt af noget der giver dig noget panik. Du skal tage det med ro. Du skal ikke begynde at stresse rundt. Du skal ikke dykke til overfladen. Du skal ikke... Så tager du sådan en beslutning, som er så velovervejet, som den kan være, når du nu er under pres. Jeg har altid arbejdet inden for digital verden. Her i iProspect, der er det super nemt at flytte rundt. Jeg har stort set ikke skulle gøre andet end at vise min interesse, og så har virksomheden klaret resten. Det betyder, at jeg altid kan finde et andet sted, og kan altid rejse rundt og finde et andet kontor at arbejde for, men stadigvæk føle mig hjemme. Performance, det er ikke hvad vi gør, det er hvem vi er.